Ciao. Og vi leger som børn på en stenfødsvar, uden at vide, hvad den gælde. Det var mytten om sømanden døde arm, kapitlet næstes var blæst. Og historien fortalte, at man drevet i land, han gemmer sig måske bag din. Og han tabte en støvl, og han leder endnu, mens man hører ham se. Oh ja, du har stjålet min støvl. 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 Og når mørket fandt på, så gik man ikke derned. Man søgte sig, man skulle have fred. Og hvor vandet kunne lyse, så tændte han ind. Man mente, man hørte det sig. Oh ja, du har stjålet min støvl. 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 Og en dag, da jeg gik på den stenede skrald, der fandt jeg en støvl bag en sten. Og det var traktoren nummer 48, og det satte jeg frem. Han har levet der nu, ja, i 100 år. Både regn og blæster og bil. Han har skræmt folk for vild og sat. Han forsikrer en anden ro i sig selv. Han sagde, oh ja, du har stjålet min støvl. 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 Ligger en sten på det dybe vand. Det er der, man skal passe på. Ja, den har fået navnet efter døde Anders. Man kan stå på den med støvlerne på. Og anekdoter og myter tager vi lidt på i dag. Ja, vi tager det nok tit som gammel brøvl. Og men man lurer en gang, når man hører en skæld, der siger, hey, du har stjålet min støvl. So it shouldn't be a problem to be a rainmaker. Ja, dus ik zou het nog wel ja, ik kan pas echt heel goed zo aan. Jeg slapper af. Hvor er det så dårligt blot? Åh,
You can stay here for